er det. Der er en annonce om folkemøde. Folkemøde? Folkemøde. Det er altså ikke noget for mig. Bare ordet folkemøde. Ja. Så kan alle jo deltage. Ja, det er noget med venner. Men ved du hvad? Der står, at man får skiberdamskort. Jamen, det er jo lige noget for os nede i havnen. Selvom vi skulle aldrig have fået skiberdamskort dernede. Altså, hvorfor er det til et folkemøde? Altså, den kommune, hvorfor er de ikke Hummer? Ja, Hummer. Eller Østers? Ja. Men det er jo klart, det skal være gråt og trist. Det skal sgu være så skide kommunalt, det hele. Og vi er jo ikke fattige. Hvor er det hyggeligt at sidde her, søde Poul, og hvor er det dejligt, og du er en smuk mand, og vi sidder her og nyder det. Må jeg ikke sige skål? Jo. Ja. Og du er jo endnu smukkere. Nej, jeg er ikke helt jo. Men der er lidt mere ammer, derfor bliver jeg jo smukkere. Ja, men altså, nej, jeg synes, du er meget smuk. Nej, men altså, det er dejligt at se. Og sød, fremfor alt sød. Ja, det er du også. Åh, det er så dejligt at møde. Du er en rigtig vennemand, det er du. Millionbyggeriet Louise Lund med sine 90 plejeboliger, 43 ældreboliger, 38 genoptræningsboliger og et stort, veludstyret sundhedscenter. Det er rammen for aftenens folkemøde. Folkemødet, det har I hørt om, hvad jeg tænker og mener om, så det vil jeg ikke gentage. Men jeg vil da godt sige, at jeg tror, det er 8 år siden, det var Janne Gretes formandstid, at man begyndte at tale om, hvor det store, nye, kommende plejehjem skulle ligge. Og man havde det på den ene og på den anden side af Kokkedal Allé. Man diskuterede det, og det lå snart på den ene side og snart på den anden side. Og det brugte vi mængder over på, indtil vi enedes om, at det var jo Anne Gretes oprindelige tanke og idé, at man skulle lægge det, hvor det i dag er ved at blive opført. Så der gik mængder af tid med det. Så havde vi en aftale i kommunalbestyrelsen om, at vi skulle have en arkitektkonkurrence. Det skulle ikke bare være en metervare, det skulle være et flot byggeri, fordi det ville komme til at ligge på en rigtig flot byggerum. Så gik vi i gang et helt udvalg omkring det, at finde et arkitektfirma, og det tager lang tid. Det er mange diskussioner, det er meget snak, men efter at vi havde brugt meget tid på det, så valgte vi det arkitektfirma, som er i gang nu. Så altså et flot byggegrund, som vi brugte meget tid på at finde. Arkitektur, som vi brugte meget tid på at udvælge. Så ville det jo være naturligt, det tredje element i sådan et hus, det var, at vi sørgede for at tale om mennesket i huset også. Fordi hvis det er høj kvalitet på beliggenhed og en høj kvalitet på bygningsværket, så skulle der pokker drive et eller andet andenklasses plejehjem. Det der ville da ikke være naturligt. Så derfor er det, at vi gerne vil have, at masser af borgere og nogen, som måske skulle arbejde der, de kom her i aften for at kunne udtrykke deres holdninger. De er så bistået af alle de eksperter. Men frem for alt skal Louise Lund være et rigtig godt sted at bo, at leve og et godt sted at arbejde. De to ting hænger nøje sammen. Hvis medarbejderne har det godt, så har beboerne det godt, og i og for sig også lidt omvendt. De mennesker, der skal bo på Louise Lund, får en stor del af de menneskers vedkommende, og det er jo også her, der er det den sidste tid af vores liv. Det må vi konstatere, der ikke så mange, der siger lejligheden op på et plejehjem i levende liv. Men så er det vigtigt, at netop den tid måske ikke er sjov, men den skal være respektfuld. Og det er vigtigt for mig, at vi til det. Hvordan får vi færre hænder til at løfte en større opgave? Og der siger velfærdsteknologien her. Det kan vi. Velfærdsteknologien kan gøre det, at den kan effektivisere den enkelte medarbejder, sådan at man i virkeligheden er i stand til at løfte en større opgave eller rumme flere borgere på samme tid. Samtidig med, at den kan være med til at løfte livskvaliteten og gøre nogle af vores borgere mere selvhjulpne. Når det er sagt, så skal jeg sige, at det er jo ganske rigtigt, at her til næste forår, så skal vi i gang med et projekt, hvor vi skal have købt nogle interaktive skærme ind, som vi skal prøve af.
for at se, om det kan besvare nogle af de spørgsmål, vi stiller os selv. Det er nogle skærme, hvor det egentlig ville have mærke til, men der var en fin udstilling ude i foyeren. Men man stiller en skærm ude i borgerens hjem, og så kan jeg som terapeut, eller jeg social- og sundhedsassistent eller sygeplejerske, sidde på Louise Lund, eller Rådhus, eller hvor jeg nu sidder, og så kan jeg have en kommunikation med borgeren over en fjernsynsskærm. Hvordan vil I behandles, når I bliver gamle? Som de lovede derinde, med respekt og værdighed. Vi vil gerne respekteres og behandles med værdighed. Med værdighed, det synes jeg er helt sagt. Maksimal frihed for en selv i de tekniske omgivelser, man bor i. Men med respekt for, at der er et stykke arbejde, der skal laves hos dem, der i givet fald skal til at passe over.